At være elitesportsudøver og studere samtidig fungerer rigtig godt her i Aarhus. Jeg studerer idræt og sejler samtidig på professionel plan. Og det, at man har mulighed for at få rykket sine eksamener og få noget ekstra undervisning. Ja, og de hele taget bare få hjælp til at få de her to forskellige livsstiler kombineret. Det er, jamen det fungerer bare super godt, og det er jo på grund af jo elitesport, altså at man kan få hjælp den vej. Jeg synes, vi er rigtig heldige som sportsudøvere, at vi ligesom kan få det til at fungere, fordi der er nogle af mine kammerater fra udlandet, de er ligesom tvunget til enten at sejle fuldtid eller studere fuldtid, og de kan ligesom ikke kombinere de to ting. Jamen VM i sejlsport, det begynder her her i august, starten af august, og det er jo et stævne, som er, hvad skal man sige, efter OL, så er det det anden vigtigste stævne for os i vores karriere, fordi det er samtidig første kval til OL i Tokyo, som er om 2 år, og det er jo på hjemmebane, hvilket er jo helt vildt. Det sker kun højst sandsynligt en gang i ens karriere, at man kan få lov til at sejle så stort et stævne på hjemmebane. Og det bliver bare, altså, det bliver bare helt kanont. Jeg glæder mig til at vise danskere og mine venner og min familie, hvor fedt sejlsport det er. Det er jo ikke så tit, vi har muligheden for at vise det, fordi det foregår tit langt fra land. Men her i Aarhus har de ligesom lavet et setup, hvor at nogle af sejladserne kommer til at foregå tæt på land, og der kommer til at være live-dækning osv. Så det bliver en helt unik oplevelse, og jeg glæder mig rigtig meget.